Nå ja, så skal jeg lige byde dig velkommen til vores kommune. Tak. Vi er jo et lille samfund, hvor vi støtter hinanden og hjælper hinanden. Forleden nat løb en nøgen mand gennem byen. Man kunne se det hele. Jeg forstår bare ikke, hvorfor folk hisser sig sådan op over en nøgen mand. Er I lige siddet op? Lige pas jeres arbejde. Det skal stoppes det her, hvis op til flere af mine kammerater er blevet beskyldt for at løbe nøgen rundt om natten. Det er altså folk med kone og børn. Det var måske dig, der løb nøgen rundt her på natten. De sagde ellers, man kunne se det hele. Der skal altså tages en beslutning. Vi sidder bare derhjemme og går på fjernsyn. Jeg sidder og ser boligprogrammer. Jeg tager mig selv lige og sidder og gætter med. Og rådhuspladsen ligger bare der. Vi er jo håndværkere for pokker. Den gensidige tillid, som vores lille samfund jo bygger på, den er væk. Vi skal inden middag have en handlingsplan over, hvad I vil gøre og hvornår. Får jeg det? Ja, kan du tro. Det er satan, der har taget bupil i din krop. Nej, det er ikke satan. Det er en, der hedder Erling. Hvor kæft var de grimme, dem her. Dem tager jeg. Du kan få 25%, så. Ja, du kan få et røv lige i ansigtet, kan du. Jamen, så siger jeg mange tak.